rykke op uden dig? Hobro kan godt rykke op uden mig. De får det svært, fordi at lige nu er der et stort forventningspres til, at de rykker op. Men jeg tror på, at de rykker op, og det kan godt lade sig gøre. Årets profil i 1. division. Fortjent eller ikke fortjent? Jeg synes, at det er fortjent, at jeg vinder årets profil i 1. division. Jeg synes, der er mange andre gode spillere. Men jeg synes, at jeg igennem nogle år nu har fået opbygget mit spil til at være en af de bedste. Hvem er din bedste ven på Randersholdet? Hvor er min bedste ven på Randersholdet? Jamen, jeg synes faktisk, at det er et meget åbent omklædningsrum. I forhold til sidste gang, jeg var der, var det et meget... Der var der lidt nogle grupper rundt omkring, men lige nu er det et rigtig, rigtig stort omklædningsrum. Og så, jeg kender nogle af dem fra førhen, men jeg har ikke fået en bedste ven endnu. Det har jeg dog ikke. Er yoga ikke for kvinder? Yoga er primært for kvinder, så når jeg går til yoga, så er der også primært mig og 19 kvinder. Så yoga er mest for kvinder, og så for dem, der går op i sit helbred og sin fodbold.